Så skal vi stifte bekendtskab med Svendborgs første hold. Og det kan vi allerede se, når vi ser deres holdomgang. Nu stiger sværheden altså virkelig. Igen en strak dobbeltsalto, men denne gang med 2 skruer. Nu begynder vi at ramme toppen af poppen. God start. Den var, som den skulle være. Og vi må sige, at når det strammer til, og konkurrencerne begynder at blive hårde, så plejer Svendborg altså virkelig at levere varen. De kan godt være lidt sløve starter i første runde, men de plejer virkelig at være med her til forbundsmesterskabernes finale og til DM-finalen for de 4 bedste hold senere. Så må det ikke, at det er et af de hold, vi skal til regne med, vi ser i Aarhus sidst på måneden. Ligger altså med de her næsten 56 i score fra første runde. Det betyder, at hold som Gellerup og Roskilde og Odense, de skal helt op og score omkring små 3 point i hvert fald for at udfordre. 3 point ekstra her i. Og stor sværhed her fra Jakob Snodal. Ja, det er godt det her. Ja, så Forlens dobbeltsaltoer med 1,5 skruer, der bliver skudt afsted her ved de sidste springere. Ja, du taler om at være skarp, når det gælder. Skal jeg hilse at sige, det er. Men mange af dem her, vi ser, det er jo nogle af dem produktionen fra Svendborgs egen talentfabrik. Svendborgs største handicap har faktisk været igennem de senere år, at mange af deres dygtige herrer, de er rejst ud. De er taget med verdensholdet og har rejst rundt, og sådan er det jo samtidig det, der sker. Og det har samtidig kostet lidt på konkurrenceholdet her. Men det er dejligt at se, at nogle af de erfarne kræfter stadigvæk er der med for at løfte. Og der bliver virkelig skruet til her. Ja, det var lige før det blev perfekt. Og der så vi lige en dobbelt salto. Prøv at lægge mærke til den næste, der kommer her. En triple baglæns. Hey! Sikkert punktum. Og det er faktisk sådan, at det anden sidste spring, vi ser i slow, hvor vi har en dobbelt strakt på banen, det er langt sværere i sværhed. Men det er sådan, man skal dele springene op efter triple rotationer, dobbelt rotationer og enkelte rotationer. Så derfor kommer den her triple til allersidst. Dommerne er også klar, så værsgo til Aarhus. Det bliver lidt spændende at se, men det er i hvert fald et dyrt spring at kigge i den sidste ende. Og her kan vi se, at dommerne, de er altså ikke færdige. Og det var lidt det, som vi måske så komme, da Team Gym Aarhus skulle springe trampet, eller sprang trampet. At der bliver lidt at snakke om det, og det skal jeg da helt så sige, der gør. Og en af grundene til, at der bliver lidt at snakke om, det er jo, at de i deres holdomgang måske ikke lige helt får sprunget det, de skal springe. Og det giver dem altså nok et kæmpe fradrag. Men lad os prøve at se, hvad dommerne kommer frem til om lidt. Og det er jo sådan, når man sidder som dommer, så må man som udførelsesdommer og kontroldommer, så må man ikke have for stor mark ind imellem de enkelte dommers point. Så derfor er de nødt til at være enige, når de giver deres point. Men jeg tror, de har lagt lidt tilbage, så vi kan komme til at se noget Svendborg spring. Hold op en indledning. Triple salto med en halv skrue. Det er også bare med at køre på. Fordi hvis Aarhus de får det her store fradrag, så er der lige pludselig muligheder for at komme op og drille. Og så kommer tilskuerne op at stå. Og det kan jeg godt forstå. Ser rigtig, rigtig godt ud det her. Første karakter er også kørt ind for de sidste 4 hold her. Gladsaxe har fået 21,06 i deres rytmiske serie. Og på Svendborgs hold, der har vi jo nogle af de helt store profiler.
brødrene Snodal, Anders og Jakob. Og de er jo også ud af en gymnastikfamilie, der er blevet flasket op med de helt rigtige. Der ser vi storebror i en triple hofte. Og lillebror lige bagefter ham. Og så kan de diskutere, hvem der kom bedst ud af det spring. Desværre et fald til sidst her. Men altså en triple salto med 2,5 skrue. Kommer også meget hårdt ned. Svært at få en ordentlig landing på den der. Men der bliver trykket på. Flotte spring. God power. God underholdning. Vi kan mærke, hele hallen var nærmest med i springet til sidst. De sidder jo, når der kommer de her vanvittigt svære spring, så sidder de jo simpelthen og gyser og håber, at det vil lykkes. Og nu skal vi se en omgang fra Svendborg her. Strakt overslag med 2,5 skrue. Og det var det, Aarhus skulle have sprunget. Og der havde de altså nogle gymnaster, som virkelig fejlede det her spring. Det gjorde første mand i hvert fald ikke her hos Svendborg. Og sidste mand. Ja, meget overbevisende her til sidst. Så bortset fra et par ganske små skønhedsfejl, så tror jeg, at Svendborg de er godt ind i den kamp her igen. Har altså muligheden for at drille Aarhus. Nu må vi se, hvad de får trampet-karakter. Ja. Det venter vi spændt på. Men nu skal Aarhus så i aktion. Jeg kan se, at Gladsaxe... Det er der ikke det store overraskende i. Nej, det var der ikke. Det er stort set det samme, som de fik i første runde. Meget stabilt. Her har vi Svendborg. Deres sværhed i rytmen, den er på 11,0. Og sammenlagt med udførelse og kompositionskarakteren, så vil de altså have en udgangskarakter på 25. Meget elegant detalje her. Triple pirouette her. Og straks altså med helt skrue. Det er som vi tidligere har talt om i rytmeserien. Alle de her momenter, der har man typisk 2 af hver type momenter med. Man må gerne have flere med, men det er de 2, der er gennemført, der har den højeste værdi, der tæller til sværheden. Og så er det nogle gange, så ligger man nogle momenter ind, så man er sikker på, hvis der er et, der bliver underkendt, at man har et andet. Og her en kombination af 2 forskellige balancer. Planken med samlet og spredte ben. Straks baglæns salto.